Vi har lavet en lille speeddrawing om Hohøj og Alstrup Krat. Her vil vi fortælle om bronzealderfolkene, Kong Ho og Hohøjs myter. En dag flyttede der nogle folk op til Alstrup Krat. Det var et smukt sted, og de begyndte at bosætte sig der. De byggede huse med stråtag, havde husdyr som køer, grise og får, og de høstede marker. De havde en høvding, eller en konge, som hed Kong Ho. Han var en rigtig stor mand. Alle folkene elskede ham, eller i hvert fald værdsatte ham. Men en dag så blev han syg og døde. Landsbyboerne blev meget kede af det. De pyntede ham med en røstning, guldsabel af det pureste guld, og lagde hans kiste på jorden. Og de byggede Nordeuropas største gravhøj ovenpå. I dag er han også kendt som bjergmanden eller bjergtrolden. Det første sagn eller historie er en slags advarsel til alle gravrøvere. Der er mange igennem årene, der har prøvet at berøve Hohøjs skatte, men alle er blevet jaget væk af frygt, fordi de hørte Kong Hos kiste smække. Et andet sagn handler om en dreng, der hedder Karl. Han besluttede sig for at overnatte på Hohøj. Pludselig om natten hørte han en stemme, der råbte med en dyb stemme inde fra højen. Vandet er varmt, og kniven er slebet, og grisen skal stikkes, som på Hohøj ligger. Han vågnede og løb skrigende væk fra Hohøj. Et tredje er om en mand, der var i færd med at grave ind i midten af Hohøj. Pludselig så han en rødt skær foran sig. Han kiggede bagud og så, at hans gård var i brand. Da han kom ud fra højen og kom hen til sin gård, så han, at der ikke var ild i gården. At det var højen, der havde narret ham. Langt senere i historien, i 2. verdenskrig, blev Hohøj brugt til at holde tyske tanks i skjul for fjenden. Grunden til, at man brugte Alstrup Krat som sit skjulested, var, at skoven var tæt bevokset, så man kunne ikke se noget op ovenfra. De brugte også Hohøj som udkigspost, da det lå meget højt i landskabet. Hohøj blev også brugt som samlingspunkt til folkemøder. Det var Jeppe Aakjær, som stod for møderne. Sten Steensen Blicher ville også gerne have folkemøder deroppe, men kunne ikke få samlet nok folk deroppe, før han døde. Stenen på toppen af Hohøj er til minde for Blicher. En anden grund til, at han er deroppe, er også fordi, at han har skrevet en sang, der omhandler Hohøj.